Hej så sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi på GGPP sammen med Psyko Kebab, eller skråstreg XY. Ja, du mener underscore. Ja, selvfølgelig. Nej. Hvor jumper vi? Nå mere i højre. Kom. Bare ret på venstre. Ja. Der er en lille pæl, der løber om bagved. Ja, dude, der er her. Der er nogle... Oh Der er my en god. der, der er en der, kom. Der er kun... Nej, der er to. Jeg tror, de fighter. Den der... Nej, jeg kan ikke se. Skal på ham? Ja, Er du vent med? lige. Ja, vent lige. Eller. Han hedder I love Stucky. Og lad os bare... Nej, what? Bagfra. Okay, jeg kommer. I love Stocky. Han er poppet. Ja, det kan jeg godt se. Jeg dør. Hjælp. Ja, bare... Ja, kan du chok? Ja, jeg dør så også. Ja, kom, lad os løbe. Lad os løbe. Eller hvad? Her, kom. Ja, vi løber bare. Bare løb ravine. Løb ravine. Eller et eller andet. Wow, der er mange. Kom lige med mig. Følger du efter mig? Mm. Oh. Jeg sparker hurtigt på op her. Skal vi altid lige båben i stedet. Det er set. Satans. Bliver du bundet? De flækker. Kom nu, ned. Ja, kom. Skal vi ikke lige vente til clean up, eller er det klar? Lad os gå på ham. Hammer. Lige så. Ej, jeg må ikke gap. Okay, flæk ham. Jeg bliver chopper. Ja, jeg kan ikke. Jeg dør. Jeg dør. Nej, jeg døde også. Jeg kan lige til jump igen. Ja, så er vi tilbage. Ej, vi er nede. Så ved med, at vi dør på. Ja. Hvis du kan lige komme ind til spawning, men... Ja, okay. Kom bare. Jeg spår ham derude i vandet. Bare for reaktion. Og ham her, bag dig. Jeg bliver lige nødt til at spise. Skal væk herfra? Ja, så er det jeg dør af en enchanter. Kom der. Kom der, hvor vi er. Han er der. Det skal han. Kom. Marix eller sådan noget. Kom. Søg. Jeg dør. Nå, okay, jeg kommer. Løb. Jeg kan ikke. Jeg står tjekket. Kom på ham. Ej, lad os bare løbe. Lad os lige løbe for at overleve. Nej, jeg kan ikke. Okay, jeg får hjælp. Ja, der kommer også andre, vi er færdige. Ja, jeg trykker bare lige et gap. Skal jeg lige se, om jeg kan overleve? Jeg overlever ikke. Okay, de er 3 på mig. Rotbam. Det der er så klamt. Nej, hvor er det klamt. Hvordan? Jeg er ligeglad. Væk. Okay. Yes, dreng. Det var en video her for GGPP. Ja. Jeg dør en normal en. Men altså. Det er jo bare dejligt. Ja, jeg slutter bare videoen af. Eller jeg cutter lige til slutten her. Ja, tusind tak fordi I gav os med på den her video. Jeg håber I vil like og subscribe til min nye kanal. Og så gå ind og tjekke Psyko Kebab ud. Jeg lægger link nede i beskrivelsen. Så ja, vi ses. Hej hej.